Arbejde i højden er blot en af en helt håndfuld fare, der potentielt kan udfordre sikkerheden for lærlingen på byggepladsen. Derfor bruger eleverne på Syddansk Erhvervsskole i Odense et schema til at sikre fokus og opmærksomhed på de risici, der giver flest skader på byggepladserne og i virksomhederne i byggebranchen. Schemaet er udviklet af Branchearbejdsmiljørådet for Bygge og Anlæg og Syddansk Erhvervsskole, og det skal være med til at sikre et godt arbejdsmiljø på både skole og i virksomhed. Jeg synes, det ser fornuftigt ud nu. Det er forholdsvis nyt, og vi har lige prøvet det med en enkelt klasse. Her er der kommet lidt flere tegninger på. Der er en forklaring til de spørgsmål. Hvad er det egentlig tal, man stiller spørgsmål ind til? Og bagpå, hvor man kan skrive lidt omkring de farlige situationer, man kan komme ud for, der er også en forklaring på, hvad er det, at du skal beskrive her. Så øh, vi er rigtig godt på vej med det schema her. Ja, selvfølgelig kan det gøre en forskel, altså, vi kan kontrollere lidt mere om kontrollere, hvad vi laver, og hvad vi kan gøre bedre selv. Hvad vi har gjort, og egentlig kan se, hvilke fejl vi laver i hverdagen. Vi også ved brug maskiner og sådan lidt. Ja, så tror jeg, det gør en vildt stor forskel. Og så, ved man sådan, hvad der kan gå galt. Og så er man opmærksom på det også. Så ja, det tror jeg, det vil hjælpe meget. Vi bygger jo nogle hus øh, på cirka 10 kvadratmeter, som bliver brugt til annexer i sommerhus og den slags. Og det er alligevel så store bygninger, man kan godt sammenligne det med en byggeplads, de kan godt se, at de selv laver råd derude. De kan godt se, at de nogle gange skal op på en stige. De kan også godt se, at der er et stil af. hvis vi ikke sætter den og den liste på, jamen så kan der falde ting ud over det, selvom det ikke er 6 meter op. Så øh, på grund af, at vi har noget praktik, vi kan kæde det samme med, så kan vi sagtens øh, øh, få det til at, at virke fornuftigt for dem. Altså, nu har jeg sådan lidt højdeskræk, så det, det er noget, jeg helst gerne vil undgå. Men det, altså jeg tænker også over, at der er jo langt ned, og det kan jo gå galt. Og hvis det går galt, så går det rigtig meget galt. Jeg har oplevet det en gang, hvor vi har stået på en stige, hvor jeg har tænkt, her kunne jeg godt have brugt et stilas i stedet for. Hvor det egentlig bare at jeg har taget den hurtige nemme løsning, lige at skulle op og sætte et bræt på. Hvor jeg egentlig har været ved at smutte for mig og falde ned.